Hej og velkommen til UNord Hillerød Handelsskole. Her har vi forskellige uddannelser, det er blandt andet HHX, EUX, EUD og 10. klasse, og du vil komme direkte til døren i bussen. Det er der så receptionen. Det er typisk det første sted, du ankommer, når du kommer på skolen, og her kan de svare på alle de spørgsmål, du har. Yes, her har vi så vores kantine, der kan du købe noget lækker mad eller noget lækker drikke i enten ved vores køkken eller i automaterne. Du kan også sidde og snakke i sofaen, eller du kan spille noget bord. Her har vi vores studiecenter, hvor vi har nogle lækre sofaer, hvor man kan sidde og arbejde i, hvis man har brug for lidt ro. Det er også her, vi har vores studievejledere og et godt sted at arbejde primært. Det her er så anden etage af vores studiecenter, hvor vi har vores bibliotek, hvor du enten kan læse de værste bøger, der er et smartboard, og generelt kan lave dit arbejde heroppe. På UNord Hillerød Handelsskole har vi blok A, B, C, D og E, og nu befinder vi os i blok D. Ja, nu er vi inde i B6, hvor Flemming står og underviser i afsætning. Afsætning det er noget, vi både har på HX, EUX og EUD-udvalget. Her har vi så E-blokken. Og her har vi så B-blokken igen. Og her til sidst har vi så vores A-blok.
Yes, her har vi vores idrætshal, og her foregår vores idrætsundervisning og vores forskellige arrangementer. Blandt andet vores velklasse fodboldturnering, hvor klassen dyster i indendørs fodbold om det eftertragtede velklasse trofæ.